Alting er on the record, når Gaming.dk er der. Hvem skal I møde? Det er Sejr Gaming? Ej, lad være. Så møder vi Sejr i første runde op, så vi har lige ødelagt det fuldstændig for os selv. Hvor meget, hvad ender den? Ikke med det gruppe, vi var i. Jeg ved ikke, om de kører BO3 op i første runde op. Jeg mener, det er noget med det første og anden runde op, og de begynder at køre BO3. Er det ikke godt passe? Så den ender nok 16-13 til jer? 16-12 til Sejr. Og hvad sker der så i Lower? Så vinder vi den første kamp, og så ser vi, hvem vi møder i anden kamp. Så må vi tage den derfra. Hvis vi møder, og så er du tilfreds? Altså hvis du ryger ud i anden runde Lower? Så er vi nået vores. Nej, så er vi ikke nået vores. Hvis vi møder, jeg beder bare til guderne, om vi møder i Mentor igen. Det gik bare ikke fordi det er et dårligt hold, det er mates, og jeg elsker dem, men jeg håber, det bliver i Mentor igen, fordi jeg synes stadigvæk, vi er bedre hold end dem. Så stopper du! Jeg synes, vi er bedre hold end dem, og jeg synes, at det er... Og hvordan spillede du selv? Jeg spillede meget dårligt. Jeg kan tage men jeg er humørspiller af rang, så når mit hold, som har fået at vide nogle ting, og jeg sidder og siger 8 gange nogle ting til dem, og de så gør det alligevel, når jeg sidder og siger, de ikke skal gøre det, så går jeg også ned. Så gider jeg ikke spille Counter-Strike. Der røg deres alder lidt frem, og det ved de også godt. Det har jeg sagt til dem. Jeg har også sagt til dem, jeg har troet dem med at køre Fetish og Regin-stil mod dem, og så svine den til og sige, det kan ikke passe. Fordi at det er ikke godt nok. Det er det ikke. Det er kæmpe skuffende, og det er... Men også sige, at Regin han får nogle resultater ud af det, han laver. Det gør han, og det ved jeg også, vi kan komme til. Vi har bare nogle mennesker, der sejler. Du er jo ikke et dumt svin. Kan du det? Kan du finde det frem i dig? Det er det, der er noget pisse, da jeg skal blive et dumt svin. Nej. Jeg tror, at måske så skal det være en kombination af, at de skal råbes lidt af. Jeg har prøvet at sige til dem, at når I ser en, I kender på den anden side af mappet, eller på den anden half, hvad hedder det, anden hold, så skal de ikke frygte dem. Og det er det, de gør. De tænker, at de kender, de spiller her, så tør de ikke tage de der ting. Altså, men det er jo det evige problem med unge talenter. Ja. Men vil det sige, at når jeg fanger dig i morgen, så er du en tilfreds herre, der har vundet. Du har tabt 16-12 til Sejr Gaming. Og så har du vundet... tredje runde lover. Så vi tredje runde lover. Tredje runde lover. Når vi snakker sammen i morgen, så er du i tredje runde lover. Det håber jeg. Så kan jeg overleve det her længe. Lige nu, der bliver den svært at være den skuffelse her. Fordi at jeg synes, vi har noget godt kørende. Jeg synes, det er uheldigt, at vi tager til det hold. Så. Jamen, så må du i hvert fald sove hamrende godt, indtil vi ses i morgen. Og så håber jeg ikke, du bliver mobbet her så meget. Skal vi slutte senere? Det kan vi godt. Ja, så. Skal vi det? Slut med lidt love. Men nu stjæler jeg jo fra Pops. Ja, det må du gøre. Det gør vi alle sammen. Vi kan også give mig lidt love. Det tror jeg ikke, Pops han gør. Så godt, Jonas. Ja, så går vi ellers videre ind efter den her 20-agtige omgang. Men ja, vi skal ind og se, om vi kan fange nogle flere af de hold, vi har snakket med tidligere.